nogen, der har lettere ved, og nogen, der har sværere ved. Når man bor ude i landdistriktet, så er det nogle gange rigtig svært at komme ind til Hjørring og komme i biffen og komme hjem igen. Det er, at vi kigger på, om vi kan finde på nogle smarte løsninger, så vi kan gøre det nemmere for jer at komme rundt i kommunen. En time, ja, der cirka. Står helt. 50 minutter. Halv time. 120 minutter. Ind med krumme. Krumseboller.